Velkommen til dagens jobsøgnings Q&A. Jeg skal bare lige sikre mig, at I alle sammen lige kan høre mig. Det er jo sådan et nyt format, vi nu kører her med Teams webinar. Kan I ikke lige prøve at skrive ud i chatten, om der er lyd igennem? Alt går fint igennem, så begynder jeg at skrive det ud. Og beklager, så nu er I jo altså lige med på sådan lidt en prøveopstart i det her nye setup, fordi nu sidder jeg jo på mit hjemmekontor, jeg skal huske at kigge det kamera der, men for pokker, hvor altså der er lyd og billede, det er helt fint, og alt er godt, og alt går igennem, og I chatter bare på livet løs. Det er så fedt. Som jeg sagde til min kone, Line, hun tog på arbejde her for en times tid siden, at for pokker, hvor jeg glæder mig til at gå live nu her, fordi det har jeg godt nok savnet. Jeg skal lige prøve at sikre mig, at I kan se det hele. Det er sådan, I også har mulighed for, det har jeg valgt at aktivere. I kan gå på kamera, I kan gå på chatten, I kan aktivere, jeres mikrofon og så videre. Men prøv indtil videre, så tænker jeg, at jeg prøver lige at indlede med det, og så kan vi prøve at se, hvordan det kører, fordi jeg kan også gå ind og gøre det, at jeg deaktiverer det hele, men så kan I hverken gå på kamera eller gå på mikrofonen. Så lige nu er der sådan lidt jeg skal prøve at moderere det, om ikke andet, og så sikre, at vi rent faktisk kan komme godt igennem. Men vi tager noget Q&A-session undervejs. Men til at starte med, så er I velkommen til at, altså I kan bare slukke jeres mikrofon og slukke jeres kamera, så sikrer jeg i hvert fald, at alle sammen går tydeligt igennem. Og så kommer der lige nogen, der skal lige have logget ind her. Det er jo som, ja, jeg har jo mit time timer, den har jeg jo taget med. Men som sagt, til alle nye, der begynder at droppe ind nu her, det er første gang, vi er jo ikke så mange. Ej, hvor er I gode, så sender I bare lige fuld fokus og det hele. Det er simpelthen så godt. Tak skal I have. Men til at starte med, nu er det jo første jobsøgnings Q&A, vi afholder i 2026. Det skal jo siges, at det her det er jo et andet setup. Jeg starter lige med at tage en poll herude til at starte med. Skal jeg prøve at se, jeg har forberedt nogen her. Så skulle der gerne komme sådan en lille poll op for jer nu, om I har deltaget tidligere i vores Q&A, fordi så har jeg sådan nogenlunde idé om, hvor mange nye der er med, og hvor mange der har været med før. Der må I gerne bare, skal I se her, jeg trykker lige send. Godt. Jeg kan se, at 67% har deltaget tidligere. Men som sagt, det her det er jo et nyt format, og jeg har jo ikke Kasper ud, som er min tidligere co-host, medvært med. Så nu er jeg jo gået selvstændig i forskellighed i min nye virksomhed, hvor jeg tilbyder outplacement og hjælper jobsøgere med at komme tilbage på arbejdsmarkedet. Så til alle jer, der ikke ved det i hvert fald, så er det jo fordi, det her det er jo sådan lidt et nyt setup. Tidligere var jeg jo direktør for virksomheden Computer IT Jobbank, hvor vi var placeret ude i Valby. Men jeg valgte at sige min stilling op her per 31.12. for at gå selvstændig. Fordi jeg simpelthen kan mærke, at jeg fornemmer, at det her det driver meget, meget mere end hvad jeg lavede. Det jeg lavede tidligere i hvert fald, som var primært på rekruttering og annoncering og så videre, hvor det rent faktisk at kunne hjælpe mennesker tilbage på arbejdsmarkedet, både via det her format og via, via placement-forløb. Det er noget, som giver mig rigtig, rigtig meget. Så derfor har det også det her det er jo så et nyt setup. Du kunne godt have kørt videre med 23, men når det er sådan, at man starter op som iværksætter, så bliver man også nødt til ligesom at skrue lidt ind og afmelde nogle streamingtjenester og så videre, fordi det er forholdsvis dyrt at købe det her software. Så jeg har kørt med en 365 løsning. Det betyder, at jeg også har adgang til webinarformatet i Teams, og det gør, at formatet selvfølgelig også har ændret sig lidt. Formålet med jobsøgnings Q&A'en her, igen, jeg har min time timer, og det er jo så, at vi har 1,5 time, hvor det er, at vi egentlig kan interagere med hinanden, vi kan chatte med hinanden, og I kan begynde at dele nogle af jeres oplevelser. Hvad er det rent faktisk, I oplever? Hvad er det, I kæmper med? Hvad har I brug for hjælp til? Og så vil jeg prøve efter bedste evne, sammen med alle jer, fordi det er jo også det, jeg oplever, det er, at rigtig mange de er gode til at bidrage og vidensdele med hinanden. Men prøv simpelthen at hjælpe jer med at svare på nogle af de udfordringer, de spørgsmål, som vi nu engang har. Og det er derfor, det hedder det her jobsøgnings Q&A-format. Jeg plejer også at stå op, det skal jeg også lige vende mig til, at jeg sidder ned nu. Jeg har altid stået op, men vi bor i et hus med skråvæg heroppe på første salen, så det kan jeg ikke lige nu. Men det kan være, at vi rykker på et tidspunkt, så håber jeg, at det går. Jeg kan lige se her, Hanne Møllestik, det er godt, Hanne, det er godt, du lige er med til at moderere, fordi
Kasper, som var min tidligere kollega, han er så også på et halvt års barsel, men han sad jo ligesom og kørte chatten. Og nu skal jeg jo sådan set prøve at administrere det hele. Det kan godt være, at jeg skal have en praktikant sådan til at hoppe ind undervejs, for lige at kunne hjælpe med, at det hele det rent faktisk det kører, som det skal. Men vi prøver at se, at vi ikke kan lykkes med at komme igennem formatet. Til alle jer, der ikke ved det, jeg nye også, vi har jo jeg kunne se, der var nogen, der var kommet ind, lige her til sidst, som er blevet inviteret eksternt. Det er jo sådan, at nu prøver jeg lige at dele nogle skærme, fordi vi kommer til at gå lidt forskellige ting igennem, i forhold til, hvad har vi af muligheder, hvad har vi af værktøjer i forhold til jobsøgning. Og der går jeg lige, og undervejs så deler jeg min skærm, og der kan I se her, nu skal jeg lige se her, nu deler jeg lige den her over. Så skulle I gerne kunne se hele skærmen herover. Og der kan I se, det er det gamle setup. Altså vi har et hav af videoer, der ligger herinde, hvor det er, I har adgang til det. Jeg deler lige også et link inde i chatten. Og jeg skal også sige, apropos chatten, den kan I jo bruge nu, og I kan interagere med hinanden. Jeg tror også, I kan dele links. Det vil sige, hvis I nu gerne vil connecte med andre via LinkedIn, så kan I jo smide et link over i chatten, og så kan man oprette forbindelse til hinanden. Men herovre på min skærm over til venstre for mig, der kan I se alle de her tidligere, som jeg lige har delt et link til ude i chatten også. Det er alle de tidligere webinarer, som vi har afholdt, hvor vi har talt rigtig meget omkring jobsøgning, omkring LinkedIn, personlig branding, AI, hvordan man kan bruge det intelligent i sin jobsøgning. Så der ligger simpelthen en masse video herinde, og Julemanden han var også på besøg her i vores udgave nummer 22. Og der har I altså fri mulighed for at gå ind og gense det. Der ligger rigtig meget indhold herinde, som I rent faktisk har mulighed for at gøre brug af. Og vi har jo igen, der er jo mulighed, der er risiko, at jeg også nogle gange lige kommer til at gentage mig selv, og det beklager jeg, men det er jo simpelthen fordi, at nogle af de ting, vi er omkring, det er jo ikke fordi, vi behøver så opfinde den dybe tallerken igen og igen, så det kan altså godt være, at nogle af de her metoder, som vi nu gør brug af, at det kommer til at blive gentaget, men det beklager jeg selvfølgelig, hvis det er tilfældet. Men I får i hvert fald linket herinde. Så har jeg også inde på den nye, apropos min virksomhed, som jeg så har startet op, den hedder Forskellighed. Og forskellighed, og det her, det er så vigtigt for mig, at det her det ikke bliver en reklame, fordi det her, det handler om at hjælpe jer. Jeg mener jo, at alle sammen har brug for hjælp til at komme videre, specielt når man er havnet uden for arbejdsmarkedet. Og det er der, hvor det her format, som vi nu har kørt siden november forrige år, altså 24, fungerer rigtig godt. Men det jeg primært kommer til at leve af, det er primært power placement. Det vil sige, hvis man bliver opsagt og får et arbejdsgiverbetalt forløb, jamen så går jeg så ind og har nogle personlige sessioner i enten op til et halvt år, eller faktisk også nogen, der er uendeligt med opsagte medarbejdere. Men det er simpelthen arbejdsgiverbetalt forløb. Inden på Forskellighed, der har jeg også det skal lige siges også, hvis I finder fejl, så er der måske en god grund. Jeg har selv lavet det hele. Jeg har selv programmeret, eller ikke kodet det hele. Jeg har selv sat det hele op i hvert fald. Jeg kører en Squarespace-løsning, som I måske kan gennemskue nogle steder. Men herinde, der har I så også, og den kan jeg lige også dele i chatten, der kan jeg for god ordens skyld sikre, at jeg sætter nogle e-mail-flows op, så der kommer, invitationer ud til de kommende. Nu har jeg ikke sendt ud til den her, via alle dem, der har tilmeldt sig herinde. Men herinde, der kan man udfylde, og så kan man simpelthen både få nyheder, hvor jeg skriver artikler omkring, hvordan man kan tilgå sin jobsøgning. Men jeg sender også invitationer ud, lige så snart vi har jobsøgnings Q&A-sessioner undervejs. Så der har I mulighed for at gå ind og udfylde herinde, og så tilmelde jer. Og så skal jeg nok sørge for, at I får en invitation. Vi afholder typisk lige nu hver 14. dag, og det er faktisk min ambition, lige med undtagelse af, at der kommer noget ferie helligdag en gang imellem. Men det er simpelthen at stille mig til rådighed en gang hver anden uge og hjælpe jer i forhold til det her format med Q&A. Så er der herinde, det skal lige siges, hvis der er nogen af jer, der har lyst til, der har været lidt tidligere, altså måske også, der er faktisk nogen, der har landet også et job, som stadigvæk faktisk kigger med, fordi det er et godt netværk. Hvis I har lyst til at komme med en udtalelse, hvor der også kommer måske et billede på, så er I altså også velkommen til at sende det til mig, men det kan jeg lige skrive ud til jer efterfølgende. Men så kan man gå ind og kigge her nogle citater, det er fra de evalueringer, vi har kørt tidligere. Og så er der selvfølgelig de her webinars, så den er så ongoing lige nu. Så har vi onsdag den 4. februar. Det er Hanne Møller, det ved jeg, du er glad for. Og så er der igen tirsdag den 17. Og så kommer der ellers forfløbende. Jeg begynder hele tiden at oprette, så der hele tiden ligger 3 i kalenderen.
Vi har også vores lukkede LinkedIn-gruppe til alle jer, der ikke ved det, til alle jer nye. Der kan man gå ind og blive en del af netværket. Nu skal jeg lige se her. Så klikker man, og så kan man simpelthen bare gå ind og anmode om at blive en del af gruppen. Vi er cirka over 1300 nu, og herinde der deler vi gode råd og stiller spørgsmål, og så vil jeg opfordre jer alle sammen til at interagere og chatte og virkelig kommentere på nogle af de her problemstillinger, som I oplever. For det er det, der gør det her format, det reelt faktisk kan leve. Jeg sørger også for at lægge links ind, når det er, at vi afholder vores Q&A. Og ellers så har vi også et QA-dokument, som jeg prøver at hele tiden at holde ved lige, og hvis der er nogen af jer, der vil byde ind med gode elementer i ting, emner, løsninger, modeller, GPT og så videre, som man kan gøre brug af, så kan vi tage det med ind i vores QA-dokument. Det er så et opsøgningsdokument, hvor det er, at vi har samlet sammen med nogle af gode prompts, hvor skal man oprette sig som jobsøger med jobagenter, IT Jobbank, hvis man er IT, et jobindex skal du altid, LinkedIn skal du selvfølgelig også altid. Og så er der noget omkring det her med kommunikation og eksponering på LinkedIn, hvor jeg kommer med nogle gode eksempler, som I kan gøre brug af. Og den ligger altså inde på siden også her. Der er også nogle forskellige AI-modeller, hvor man kan gå ind og træne sig til en jobsamtale, og der er noget, hvor man kan gå ind og blive klogere på arbejdspladser om det. Hvad siger andre omkring en pågældende virksomhed? Og det kan I også gøre inde på det her format. Og der er et hav af gode prompts, som I kan gøre brug af, og så videre, så videre, så videre. Så der er altså en masse gode ting herinde, og der er nogle podcasts også. Og den har I altså også mulighed for at gøre brug af. Og så skal jeg lige se, hvad er der mere herinde? Jo, så er der lige noget Q&A, sådan lidt FAQ-dokument, altså hvad vil det kræve at være med? Men det er gratis for alle sammen at være med i vores format herinde. Så der kan I jo i hvert fald om ikke andet gå ind og tilmelde jer om ikke andet, så sørger jeg i hvert fald for, at I får lige så snart der kommer invitationer til de kommende. Og tanken er faktisk også, at vi skal have nogle af de her videoer ind, altså dem vi har afholdt tidligere. Altså, nu skal jeg lige se her. Jeg roder lidt rundt i mine menuer her. Nå, men det jeg viste lige før, i hvert fald med vores webinar, at de kommer herind og ligger under jobsøgnings Q&A, sådan så de bliver tilgængelige for alle, så man ikke skal finde dem på forskellige sider osv. Så det var så lidt om det, men det er jo ikke sådan det er ikke sådan lige pludselig at gå selvstændig. Så skal jeg da lige love for, at man finder ud af, at alt det man havde hjælp til tidligere, det har man ikke mere. Så det er også krævet en del her i opstarten. Nu er der gået de første 3 uger i januar snart, og igen, som der er nogen, der siger til mig, det her med, når man skal starte som selvstændig, du har et sindssygt godt netværk, og det skal nok blive rigtig godt. Og så der er bare forskel på at have et godt netværk, og så rent faktisk skal gå ud også decideret at have penge for sit netværk. Altså, jeg har jo arbejdet med rekruttering og omkring rekruttering, og ved en del om arbejdsmarkedet fra et utal af undersøgelser, som vi har lavet igennem siden 2016. Holdt en masse foredrag for ledere, virksomheder og organisationer, HR, omkring nogle af de her perspektiver, som vi bringer i spil. Og der findes et utal af rapporter. Det kan jeg lige prøve at se, om jeg kan finde til jer også, hvis I har lyst til at blive lidt klogere på det. Specielt hvis man for eksempel er inden for IT, så kan man gå ind og læse nogle af dem. Men det er så relevant for alle, vil jeg så sige. Fordi mange af de perspektiver, som vi indhenter i vores undersøgelser, det er noget, som gør sig gældende på alle områder, når vi snakker om trivsel og motivation for jobskift osv. Men der ligger altså en del rapporter, som jeg har været med til at lave igennem siden 2016, både omkring arbejdsliv og karriereudvikling, trivsel, ledelse, tilfredshed, har vi spurgt en del om, så dem kan man gå ind og frit og downloade herinde, og det vil jeg selvfølgelig også opfordre jer til at gøre, hvis I gerne vil høre lidt mere, altså blive lidt klogere på arbejdsmarkedet. Og der spørger vi jo der har vi spurgt i hvert fald cirka et par tusind mennesker et par gange om året omkring alle de her perspektiver, som vi nu engang har bragt i spil. Men den kan jeg selvfølgelig også lige dele med jer. Godt så. Jeg kunne faktisk godt tænke mig, at vi prøver at gå lidt over i noget Q&A-session inden så længe, hvor det er, at vi prøver lige at få nogle spørgsmål op, som jeg sådan prøver efter bedste evne at svare på. Men til at starte med, så smider jeg lige en på her, en afstemning. Det er, hvad er jeres motivation for at deltage i dagens Q&A? Det kunne jeg faktisk godt lige tænke mig at vide.
Og så kan I lige prøve at svare på den herovre. Og så skal jeg nok prøve at se, om jeg kan... Fordi så kan vi både tage nogle spørgsmål, som I kan bringe i spil, og så kan vi prøve, om ikke andet også at tage udgangspunkt i nogle af de her besvarelser, som I nogle gange kommer med her. Så der prøver I også bare lige at stemme, så tager jeg lige en tår kaffe her. Den kommer nu. Jeg tror, det var fordi, at jeg havde to kørende på samme tid, så jeg skulle lige have lukket den anden ned. At finde nye måder at optimere jobsøgning på, den ligger på 29, og høre om andres refleksioner. Jeg kan jo ikke helt nødvendigvis præcis se, hvad det er, I kan se, men jeg satser på, at vi kan se nogenlunde det samme. Om ikke andet, så kan I i hvert fald se den over i den her poll. Der er sådan en poll-fan oppe i toppen af jeres skærm. Så burde I i hvert fald om ikke andet kunne se. Og så skal vi lige prøve at finde nye måder at optimere jobsøgning på. Den ligger lige nu på 29%. Så jeg hører andres refleksion og skabe netværk. Den ligger også på 29%. Så er det gerne for, at alle sammen deler. Der er stadigvæk nogen, der mangler at svare. Vi skulle gerne have alle, så mange med som overhovedet muligt i hvert fald. Skal lige prøve at den kommer også herover. Og den er også her. Hanne, du er simpelthen genial. Du sidder bare og deler skærmbilleder. Han har jo været det også i noget tid. Det er virkelig, det er meget ret. Så kan jeg lige se, hvad du også kan se her. Det fungerer jo egentlig okay, synes jeg, lige nu. Og så prøv lige at gå ind og kigge igen. Bare lige se den sidste her, hvad den så ligger på nu. Ja, at finde nye måder at optimere min jobsøgning på. Og høre om refleksioner, det er så nummer 2. Og så ligger de andre sådan cirka og fordeler sig på en 8%. Men det giver jo god mening, at det er det, der lige fylder nu. Jeg afslutter lige afstemningen her. Godt så. Over i, nu skal jeg lige prøve at se her. Over i spørgsmål, der er sådan en QA-fane. Der burde I kunne stille nogle spørgsmål. Er det ikke korrekt? Det skal jeg så også lige i den her lille prøve. Og ellers så skal I gøre det over i chatten, fordi så vil jeg prøve ud fra det, og efter bedste evne at prøve at besvare de her spørgsmål, I nu engang har. Olens virker ikke så meget, trods genstart af Teams. Få en inspiration til kreativ. Okay, det er Brian, der lige slår det. Tak for det, Brian. Den skulle ellers gerne, men beklageligt, hvis den ikke lige virker. Det skulle det ellers. Virker heller ikke her. Nå, det beklager sig. Jeg skal nok prøve at følge op på det. Jeg havde faktisk kontakt til... det er sådan, at der er også de her autoflows, så det vil sige, så I får en reminder en time før, men normalt så plejer vi også at sende det dagen før. Husk, at vi ses i morgen og alle de her ting. Det burde jeg også kunne få adgang til at redigere. Jeg har taget sådan en premium webinar, Teams Premium, men det kunne jeg har simpelthen ikke kunne rette det, og det beklager jeg, men jeg havde fat i dem i går for at høre dem ad, om det rent faktisk var muligt. Men de vender stadigvæk tilbage, så de var ellers rimelig hurtige til at svare tilbage på det. Men kan I ikke prøve at stille nogle spørgsmål over i chatten, og ellers så vil jeg prøve, om ikke andet, så kan vi aktivere, at I kan tillade mikrofonen, hvis det er, I hellere ved det. Men til at starte med, så kan I prøve at stille nogle spørgsmål over i chatten, hvis det er, I har lyst. Og så vil jeg prøve efter bedste evne at svare på det. På nogle af de udfordringer, I nu engang har. Fordi det er sådan, det her med når man snakker omkring jobsøgning, som jeg har sagt, gentager mig så mange gange, det er jo, jobsøgning handler om meget mere end at bare at søge jobs. Det handler jo også om at finde de relevante jobs. Men som udgangspunkt, så har jeg jo den holdning, at jobsøgning, det er et fuldtidsjob, hvis man ikke har et. Men det mener jeg, altså, hvis man skal som udgangspunkt bruge 37 timer om ugen på at aktivere netværk, på at sende ansøgninger, på at finde relevante jobs, på at publicere ting på LinkedIn. Jeg ved,
Der er stillet et spørgsmål. Okay, nu skal jeg lige prøve at se her. Øh, ah, det er Morten her. Godt. Jeg prøver en standard med, at en ansøgning højst er en side, og mit CV skal holdes på 2 sider. Det er Morten, der spørger, eller der stiller. Okay, så virker det rent faktisk. Så i stedet for at bruge chatten, så går jeg så over i den, der hedder QA, oppe i toppen af jeres skærm, og der kan I så stille de her spørgsmål. Jeg svarer ikke på tekst, jeg svarer ud fra samtalen her, men hvis I andre har perspektiver og bidrag, så tror jeg faktisk også, at I har mulighed for at kommentere om ikke andet. Og hvis ikke, så kan I skrive om ikke andet i chatten. Men jeg synes faktisk, det her med, altså ansøgning som udgangspunkt, det er jo min holdning, og det skal jeg lige huske, det er jo ikke, der er jo ikke noget, der er rigtigt og forkert, men som udgangspunkt, så synes jeg, at en ansøgning skal helst være, altså maks være en side, og den behøves nødvendigvis ikke at være tæt skrevet. En ansøgning skal man også huske på, at ansøgningen er jo den, der skal give adgang til jobsamtalen. Det er ikke den, der skal gøre, at I får jobbet, fordi det første, altså formålet med hele ens ansøgning, for den sags skyld også CV'et, det er jo at kunne komme til samtale, at man skaber interessen med det. Og med det mener jeg også, at man ikke overgør det, at man rent faktisk laver det, man sådan kalder en motiveret ansøgning. Altså, hvad er din motivation for rent faktisk at søge det pågældende job? Det er formålet med selve ansøgningen. Og der har jeg set nogle eksempler på, at ansøgningen faktisk går ind og overlapper lidt noget af det, der også står i CV'et, og omvendt, at der står noget i CV'et, som burde faktisk at stå i ansøgningen. Men en tommelfingerregel, vil jeg sige, det lyder ganske fornuftigt, at en ansøgning skal være en side penge, og det er altså igen, det er ikke tæt skrevet. Jeg synes som udgangspunkt, at hvis man laver sådan en ansøgning, som egentlig er den, hvor man skaber interessen, men du ikke begynder at sætte for mange ord på projekter og noget, du har arbejdet med, men udelukkende holder det på motivationsfaktor, så synes jeg faktisk, altså man skal hele tiden tænke på, når man sidder som rekrutterende leder, eller du sidder som HR-professionel og sidder og screener, så skal det være forholdsvis nemt at køre igennem, fordi de bruger imod ikke særligt, skal jeg lige se, stopper jeg ikke lige skærmdelen her. Sådan der. Jeg skal lige være med her. Jeg troede, jeg havde stoppet skærmdelen. Altså, I burde ligger der ikke en QA-knap? Jeg ved ikke, om det er, fordi I er på på en PC eller på en telefon, men der burde ligge sådan en Q&A, sådan 2 talebobler. Er i appen. Og det er der også. Jeg skal lige prøve at se her. Men Morten, du har i hvert fald om ikke andet haft den. I min browser er den lige ved siden af chatknappen. Okay. Min QA anvender PC og Windows. Det var dælende mærkeligt, fordi den ligger oppe i toppen på min. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan gå ind i indstillinger, bare lige. Jeg har ellers været inde og sidde og prøve at se, om jeg kunne sætte det ordentligt op for alle sammen. Der går så lige et øjeblik. Roller. Jeg kigger lige her. Det burde altså være der. Det er sat op inde i indstillinger, så skal jeg lige prøve at se herover. Okay, så Brian han skriver, QA det er i browseren, det er ikke i Teams-appen, hvilket er super mærkeligt. Er den heller ikke, hvis I går over og trykker på mere, altså I har alle de her ikoner oppe i toppen, og så trykker på mere, der ligger der heller ikke en QA deroppe. Ja, nu du skulle det passe. Det er fedt. Det er fedt. Der er lidt uenighed her, hvad der er rent faktisk, og hvad der ikke er. Men jeg kan i hvert fald se, at mange af jer har en QA. Om ikke andet, så prøver vi at se, at når det er, at vi har den sidste halve time, så åbner jeg op for mikrofonen og for kameraet, så kan I hvert fald om ikke andet få mulighed for at stille jeres spørgsmål. Men altså, nogen har appen eller nogen har QA-modulet i Teams, og nogen har den i browseren, og nogen har den begge steder, men det beklager. Men jeg er glad for, i hvert fald om ikke andet, I har fået dem ind. Der blev sendt nogle spørgsmål.
Godt. Men til forsvar, Morten, jeg synes, det lyder fint. Altså, CV'et, et par sider, den kunne godt være lidt længere, men igen, der er heller ingen grund til at gå for langt tilbage. CV'et skal være relevant i forhold til det pågældende job. Så hvis man sidder og er i en alder af, lad os nu sige, slut 40'erne eller start 50'erne, og man går mange år tilbage, altså 20-30 år tilbage, helt tilbage til ens folkeskole osv., det er nødvendigvis ikke så relevant. Der, hvor jeg synes, det er aktuelt, det er jo, hvis du er det, i forhold til ens uddannelse, og bringe det i spil. Man skal huske på, at jo mere du fylder på dit CV, jo mere skal en pågældende arbejdsgiver forholde sig til, hvad er det rent faktisk, du kan, og hvad er det relevant for det pågældende job. Så jeg synes, som en tommelfingerregel, det skal være relevant i forhold til jobbet, og ellers så kan det være noget, det kan også være noget med sprogkompetence eller andre ting, hvor det kunne godt være relevant, men det er ikke noget, der bliver efterspurgt, men det kunne være en fordel at bringe det i spil. Så det skal man sådan hele tiden prøve at tænke ind. Det skal som udgangspunkt give mening. Jeg har også et CV'er, som er rent faktisk, som måske er 4 sider lang, og det bliver næsten for svært for en virksomhed at skulle forholde sig til, hvor alt det, der nu engang står. Så ja, prøv at holde den til et par sider, måske 2,5, hvis det giver mening, men ellers, det skal give adgang til samtalen. Det er det, man skal tænke på. Det er ikke det, der skal gøre, at I skal have jobbet. Og det er også der, hvor man så nogle gange kan gå ind og overgøre det lidt for meget. Fordi man hele tiden tænker på, at man vil vise alt, hvad man overhovedet kan, og så bliver det lidt for ukonkret i forhold til det pågældende job. Så er der Rikke, der her. Det undrer mig nogle gange, at jeg kommer til samtale, og så bliver fravalgt, fordi jeg ikke har den relevante erfaring, eller ikke har været i den rette branche. Jeg kunne se i mit CV, så hvorfor tage mig så til samtale? Og det er du fuldstændig ret i. Altså man kan undre sig lidt. Jeg gad jo i princippet godt, altså jeg gad jo godt, at man nærmest fik lavet faktisk dansk standard, de laver jo standarder, men at man rent faktisk prøver at ensarte hele rekrutteringsprocessen, måden vi ansætter på, fordi jeg synes, det er så svært som jobsøger at stå udenfor og skal prøve at imødekomme, hvad det er, at de her virksomheder, de rent faktisk gerne vil have. Og i det her tilfælde, hvor det er, at du bliver kaldt til samtale, og de kunne egentlig skimme det igennem. Og det er jo, du er desværre ikke den første, der oplever det. Men jeg vil som udgangspunkt, så vil jeg jo prøve at udfordre dem konstruktivt på det her, når det bliver bragt i spil. Og det kan være, at det er til selve jobsamtalen, at man kommer ind omkring det. Altså, at du bliver fravalgt, men ikke på grund af relevant erfaring. Det synes jeg faktisk, det kan man godt tillade sig på en god og konstruktiv måde, men det kan være frustrerende at være vidne til det her, når det er, at man egentlig føler, at man matcher på mange områder, og så lige pludselig, så blev du fravalgt på noget, de rent faktisk godt kunne have gennemskuet i dit CV. Jeg vil ønske, det var anderledes, men det er det desværre ikke altid. Men som udgangspunkt, så synes jeg godt, i de tilfælde, så kan du godt tage kontakt igen og prøve at udfordre dem lidt. Det er ikke fordi, at du får jobbet så, men om ikke andet blive klogere på, hvad der rent faktisk gør, at de har vurderet, som de nu engang har, når de har kunne se noget af det i dit CV. Så er der Iben, hun skriver, en tidligere session gav en deltager link til CV-marker. Jeg tror, det hed. Kan vi få et link igen? CV-marker. Iben, det er jeg godt nok lidt i tvivl om, hvad det har været. Altså, vi har haft, skal jeg lige prøve at se. Altså, jeg ved, nu går jeg lige ind på min LinkedIn her, over i den ene. Jeg skal lige prøve at se. Der var lige et øjeblik. Jeg ved, at Jesper Absalonsen, som har været med tidligere, han har lavet sådan en her, din ansøgning personligt gjort, men om det har været den. Men vi har selvfølgelig også, nu siger jeg vi, det skal jeg faktisk lige prøve at se. Jeg prøver lige at besvare den herinde. Se, hvordan det virker. Og den der, og så skal jeg lige prøve at se her.
Jeg så lige med Canva, og så skal jeg lige prøve at se CV, og så smider jeg lige en mere. Jobsøgning. Vi har også den her, den lavede vi til Jobbank-regi, Iben. Den sender jeg også lige link til. Kan jeg vide, om I kan se, når jeg kommenterer på nogle af de spørgsmål, der kommer ind? Det må I gerne lige skrive, så jeg lige er helt sikker på, at det burde jeg kunne i hvert fald, om ikke andet. Nu er i hvert fald, fordi der findes, vi lavede en, der hedder AI Apply Helper, hvor den går ind simpelthen og hjælper, men det er ikke som udgangspunkt på CV, men det er faktisk mere med fokus på ansøgningen. Og ellers så vil jeg sige, jeg har vist en del omkring Canva, som der lige blev kort nævnt i chatten tidligere. Den kan jeg lige prøve at dele skærmen til os. Fordi det er altså noget, som rigtig mange af jer har haft god brug af. Deler lige min skærm. Og Canva, til alle jer nye i hvert fald. Canva, som I kan se herovre, det er et designværktøj til husbehov. Og det vil sige, at det er til, altså igen, jeg bruger Canva helt vildt meget, når jeg går ind og laver grafik og design, både til hjemmeside og til, det kan være, at man skal lave noget, andre ting, et roll-up eller noget, men så har man inde på Canva visitkort, hvis man stadigvæk bruger det. Men inde på Canva, som er det her designsystem, der findes et hav af skabeloner, og hvis man går ind her, og så skriver bare, det er faktisk også så god, så du bare skriver CV, så får du faktisk en masse skabeloner inde på Canva, som man gratis har adgang til. Der er nogle af dem, som har en krone på. Det er fordi, jeg har sådan en betalt, den koster 99 kroner så om måneden. Men der findes altså rigtig mange CV-skabeloner herinde, som man ganske gratis kan gøre brug af. Jeg tror faktisk, den skal være guld, for at det er en... den der for eksempel. Den her, det er også bare en gratis CV-skabelon. Nu skal jeg lige prøve at se her. Og der kan I så se herinde, altså alt kan I rent faktisk gå ind og redigere. Det her, det synes jeg faktisk er et udgangspunkt. Som udgangspunkt er det faktisk en fin skabelon til et CV, og der kan man nemt gå ind og fjerne billedet. Man kan fjerne ringen, hvis man ikke vil have det. Og så kan man tilføje et nyt billede herinde. Man kan ændre i opsætningen. Og det er virkelig et genialt værktøj, som jeg synes mange af jer, altså hvis man har som udgangspunkt bare sådan et klassisk CV, som er lavet i Word og sat op som en PDF og så videre, jamen så kan man uden at overgøre det, så kan man faktisk lave noget i Canva, som er pænt. Der kan I se, hvad det er meget, meget intuitivt og altså at bruge. Og hvis man gerne vil have billeder på, nu skal jeg prøve at se her. Upload, skal jeg se, jeg tror, jeg har noget der, jeg kan tage den der ind, så rører den ind i billedet også. Så det er super nemt at gå ind og bruge Canva. Og den kan jeg så også lige dele et link til herovre. Den kommer lige ind der. Og den er i øvrigt også i den her skabelon, som vi havde før. Altså hele vores jobsøgnings Q&A, der kan I se også, det er faktisk også lavet i Canva, altså den jeg viste jer herinde. Det her, det er også sat op ind i Canva. Så det vil sige, at man kan rent faktisk også lave en skabelon, så du kan dele online. Det vil sige, hvis man nu for eksempel tænkte det her ind og havde i jeres CV, så kan I dele linket til jeres CV og bruge den på LinkedIn, altså hvor man egentlig har den oppe i sin tekst. Og så har man direkte adgang til. Det, der er faktisk også ekstra interessant, så kan man faktisk gå ind og se, hvor mange der rent faktisk går ind og klikker og bruger de her links, som man nu engang deler. Så det fungerer virkelig rigtig, rigtig godt. Jeg prøver at se, hvis jeg nu går ind på den her, så trykker jeg del, så kan jeg trykke herover i siden. Det er kun mig, der har adgang, eller alle med linket. Jamen, hvis jeg nu siger kopier den der, så deler jeg den lige i chatten herover.
Du kan så gå ind bagefter, og så har I faktisk mulighed for direkte at gå ind på den her skabelon, som jeg lige har brugt, og kunne se den derinde. Så det er et sindssygt godt værktøj, som jeg vil anbefale jer at bruge, både til CV'et og til ansøgningen også. Men pas på med, lad være med at overgøre det alt for meget. Det kan blive, altså, jeg kan faktisk sige, at en ansøgning og CV kan næsten blive for perfekt i dag, fordi at man har så meget AI indover i sin i måden, man både strukturerer et CV og en ansøgning på. Så det skal man lige være lidt påpasselig med. Det er lige før, som jeg plejer at sige, det er lige før, det er en fordel at have at der rent faktisk sniger sig en stavefejl ind. Jeg går lige ind igen på Q&A, og så skal jeg se. Hold op, hvor I er gode. Og nogle gange så kunne jeg godt bruge Kasper, altså min gamle pendant. Lad os lige se her. Jeg går lige tilbage her og kigger. Hvad er det, en ansætter rekrutteringsmedarbejder får indsigt ved selve ansøgningen? Det vil sige, hvad er værdifuld information? Det er Inger, der spørger. Jamen Inger, igen, som jeg indledte med, det er jo, ansøgningen er det, der skal ligesom forklare, hvad er det, der rent faktisk, altså CV'et berettiger jer til jobbet, altså det er derfor, I rent faktisk kunne have et fagligt match. Ansøgning, det er derfor, hvorfor I søger jobbet. Altså, hvad er det, der motiverer jer til at arbejde lige præcis for den her virksomhed og det her job? Så det er rent faktisk det, der, altså, jeres motivation for at søge jobbet. Det er jo ikke en personlig fortælling om nødvendigvis, hvem I er. Det er jo mere sådan over i CV'et, altså jeres uddannelse, jeres erfaring, og hvad I har arbejdet med, projekter og referencer. Men ansøgning, det er, hvorfor I synes, at I er den rette til det her job. Og det er det, der skal skabe interessen. Så det er forskellen. Det, der kan være en udfordring her, det er jo, at nogen de også vurderer, altså der er jo mange, der gerne vil aflive ansøgningen. Det kunne jeg egentlig godt også tænke mig. Der er både for og imod, hvis man ikke har en ansøgning, fordi vi nok også oplever, at nogen, der er det faktisk fint, at de har et CV, I sender, og andre, der vil de gerne have ansøgning, og andre steder, så kan det være, at det er frit for, om I både vil have ansøgning og CV, at det bliver sendt. Og det er der, hvor jeg synes, der mangler en form for standard på måden, man skal søge et job på, fordi det er klart, hvis det er, at I kun sætter et CV med, og I ikke ligesom har ansøgning, og så er I op imod nogle andre, som gør begge dele, og hvor det er ansøgning, der ligesom gør det. Altså det er ligesom det, der ligesom fanger den pågældende leder eller HR. Og der vil jeg så sige, som udgangspunkt, hvis man har mulighed for at gøre begge dele, så vil jeg gøre begge dele. Fordi så sikrer I hvert fald, at I ikke stiller jer selv dårligere i forhold til andre, som også gør det. Men husk på, ansøgning er det, der skal motivere. Det er motivationen for at søge jobbet. Hvorfor er det, I synes, I er den rette til jobbet? Og CV'et, det er, hvorfor er det, I matcher fagligt til jobbet. Så hele tiden husk på, det skal være relevant. Det er derfor, det hedder en motiveret ansøgning og et målrettet CV. Det skal være relevant i forhold til det pågældende job. Og det er også derfor, når I går ind, og når I siger jobsøgning er et fuldtidsjob, hvis man ikke har et, det betyder jo også, at I skal tilpasse. Altså, jeg er med på, at man kan godt copy-paste langt hen ad vejen. Men personligt gør det, tilpasse det, målrette det til det pågældende job, fordi det er så vigtigt, at det er jo det, der skaber interessen for, at I kan rent faktisk komme til samtale. Det er, hvorvidt om ansøgning og CV'et rent faktisk er det, der fanger. Altså, det er den eneste mulighed. Så kan man kombinere det med at ringe op og stille nogle gode, konstruktive spørgsmål, inden man søger, og så måske kan håbe på, at det knytter en relation til den pågældende virksomhed eller leder. Men hvis man ikke gør det, så har du jo kun ansøgning og CV'et. Så værdifuld motivation eller ej, det er motivation for at søge jobbet. Det er det, der skal fremgå i ansøgningen. Konsulenthuset Ballis der laver faktisk nogle gode, de laver både en kandidatanalyse, den er fin nok. Jeg synes faktisk, deres anden analyse omkring arbejdsmarkedet, hvor de ud og spørger HR-virksomheder, jeg skal lige prøve at se, jeg har delt den tidligere også, den hedder rekrutteringsanalysen. 2025, den del er også lige, der får I faktisk nogle rigtig, rigtig gode indsigter, fordi i rekrutteringsanalysen, der går man ud og spørger virksomhederne, hvad er det rent faktisk, de lægger vægt på, når det er, at man skal ud og rekruttere. Så den kan jeg lige, og det er både i forhold til samtalen, det er i forhold til ansøgningen, det er i forhold til,
hvad ser de som vigtigt i en ansøgning og så videre. Det spørger de så HR, en masse HR-profiler om. Så den har jeg lige svaret herinde på dit spørgsmål, Inger. Så er der Thea, der spørger her, hvis man er neurodivergent, hvor åben skal man så være omkring det? Især hvis man er højt fungerende og sagtens kan skjule det. Indtil videre så er det skabt mange misforståelser og blevet set som en svaghed. Fra mit synspunkt ser jeg det som en styrke, når man er klar over de fordele og ulemper, der følger med. Hvad er din holdning? Og Thea, det er min holdning til den, det ved I mange af jer også. Der har jeg nu skal jeg passe på. Jeg har den herovre. Lad mig lige se. Jeg troede, jeg havde glemt den, apropos neurodivergens. Men det er ikke det, vi skal tale om så meget, men jeg har jo min solsikkesnor. Det er mere, fordi jeg har en kronisk tarmlidelse, så nogle gange så skal jeg foran en toiletkøen, så er det rigtig god at have med. Men den er her trods alt stadigvæk. Jeg synes som udgangspunkt, altså hvis man skal virkelig være sikker, før man bringer, og lad os nu antage, at det ikke kun er neurodivergens, altså i forhold til psykiske diagnoser, altså usynlige handicap. Beklager, hvis der er nogen, der føler sig stødt. Jeg kalder det for usynlige handicap. Jeg er selv neurodivergent. Men lad os nu også sige, det kan også være andre elementer, andre områder. Det kan være angst, det kan være stress, I har været igennem. Det kan være, I står over for, I er gravid og har lige fundet ud af det. Der er mange af de her ting, man kan trække parallelt over. Så hvor meget skal man dele til en jobsamtale? I har ikke som udgangspunkt pligt til at sige noget. Og min personlige holdning, det er faktisk heller ikke at gøre det, fordi så længe I kan bestride et job på 37 timer, bevares, I har brug for lidt fleksibilitet, eller en hjemmearbejdsdag eller 2, det giver adgang til, altså det har mange virksomheder i forvejen, det tilbyder de i forvejen, så det er ikke et argument for, at I skal sige det. Men så længe I kan bestride et 37 timers job, så vil jeg ikke sige det til jobsamtalen. Og det er ikke fordi, I sidder over for en virksomhed, som måske er bias eller er forudindtaget i forhold til, hvad vil det sige at være neurodivergent, eller der kan være mange områder, altså, hvor det er, at man bliver diskrimineret. Og der er bare ingen grund til at tage den risiko. Så jeg synes som udgangspunkt, man skal lade være med at sige det. Men mindre, at man sidder over for en virksomhed. Det kunne være, hvis jeg en dag skulle ud og ansætte, så vil jeg jo hellere gerne have, at man siger det. Men det er også en del af profilen. Altså, der ved man, at der kan man godt gøre det. Det kan være glædeteknik eller andre, som særligt gør noget ud af at rekruttere neurodivergente specialisterne og så videre. Så kan man jo sige det. Men jeg har så bare set eksempler på folk, der bliver diskrimineret, fordi at de har sagt, at de har en autistisk diagnose, hvilket betyder, at de kræver lidt mere fokus, og de vil gerne sidde. De er måske ikke så sociale, ligesom alle andre, og så videre, så videre, så videre. Og de simpelthen er blevet diskrimineret udelukkende på det, og det er, undskyld mig, super ulovligt. Det må man ikke. Men det er bare begrænset, hvor meget overskud man har til at køre sådan nogle sager, hvis det er, at det sker. Og det er jo ikke diagnosen, der skal få jer ansat. Det er bare en del af jer, men det er ikke jer. Så jeg vil være meget påpasselig. Jeg synes bare, at hvis man har råderum, det vil sige, hvis man har økonomien, hvis man har friværdi i sit hus, som gør, at man kan være kræsen og vælge at udelukkende gå efter de virksomheder, hvor de forstår det, så kan man godt sige det og se, hvad der sker. Fordi I kan også blive positivt overrasket, men hvis man ikke har det, og man sidder og er lidt økonomisk presset og nu gerne vil have et job, så er der ingen grund til at sige det. Så vent en 3-6 måneder, hvor det bare bliver en sideting af jer. Så kan man sige det, fordi 20% forventes at være neurodivergent herhjemme, så chancen for, at den opstår i dialogen på en arbejdsplads til frokosten eller noget, hvor man taler om børn eller noget, den er rimelig stor, og så bringer den i spil der, fordi så bliver den, okay, så bliver det bare en biting. Så bliver det ikke det, der gør et vilkår, om du bliver valgt til eller fra. Og så skal vi lige se her. Ivan, du skriver også lige her. Jeg skal nok lige prøve at blande også i forhold til Inger har også en. Jeg har et spørgsmål om noget, som jeg bøvler med i forbindelse med jobsøgning. Jeg er ved at blive ved med at få afslag til jobs, hvor jeg har en perfekt match. Og jeg kommer slet ikke i betragtning, selvom jeg er oplagt valg. Jeg har fundet ud af, at mange synes, at jeg har været væk fra arbejdsmarkedet for længe i deres hoved, og derfor går uden om min profil, selvom jeg gør meget for at vedligeholde mine skills. Hvordan kommer jeg ud over det? Og jeg synes, den er Ivan.
Og nu skal I skal huske nu på, at jeg prøver at svare efter bedste evne. Øh, jeg synes jo, det er ærgerligt, at det sker. Øh, og afhængig af, Ivan, nu ved jeg ikke lige i de tilfælde, hvor stort et gap man har i sit CV, men langt hen ad vejen, så kan der være gode grunde til, at man har været udenfor eller ledet i en længere periode. Øh, og som udgangspunkt, hvis der er en god grund, hvilket der ofte er, så kunne jeg faktisk godt altså, finde på at eksperimentere lidt med, at man simpelthen bringer det i spil. Du adresserer den simpelthen i din ansøgning, og måske bruge nogle vendinger, hvor det er, at jeg er bevidst om, at jeg har et hul i mit CV, og det skyldes, så gør det rimelig kort, men jeg har igen, og så vendt den om til noget positivt, men jeg har i den her periode sikret, at jeg har opdateret mine skills, jeg har gået til kurser og deltaget i konferencer og events, og jeg har ikke gået i stå, at man vender det om til noget positivt. Måske skal man også gøre andre ting ved siden af det, for ligesom at komme foran, og det kunne være at rette henvendelse til en virksomhed, inden man søger, og man så siger til dem, ved hvad, jeg står i en udfordring, fordi at jeg vil rigtig gerne søge det her job, men jeg vil helst ikke risikere, at jeg bliver valgt fra, men jeg har et hul i mit CV. Vil det være okay, hvis jeg lige adresserer det over for jer, inden jeg søger, eller vil I anbefale, at jeg gør det i selve ansøgningen? Jeg vil bare nødig have, at det er det, der gør, at jeg bliver fravalgt. Og så får man ligesom en relation til den pågældende leder, eller hvem der nu er, der man ringer til HR. Og ofte, jamen, så bliver man, det er i hvert fald, så kan man håbe på at blive mødt af noget forståelse. Og som udgangspunkt, så er jeg jo den tro, at folk vil gerne hjælpe hinanden. Jeg er med på, at det ikke altid det, man lige oplever måske derude, men som udgangspunkt, jeg tror, det er vigtigt, at man bruger nogle andre elementer, hvis det er en problemstilling og en udfordring, man oplever. Hvordan kan man så komme den til livs på andre måder? Altså vende det om til noget konstruktivt, altså ringe op, inden man søger. Skriv det i ansøgningen, at jeg er opmærksom på, jeg har et hul. Jeg oplever, at jeg desværre er blevet været fra, men I skal vide, at og så begynder man at forklare. Og så bruge en 3-4 linjer på det i sin ansøgning. Det synes jeg er godt, eller i sit CV, der hvor hullet det så er. Om det så er 12 måneder, eller 6 måneder, eller halvandet år. Der har været en del i vores Q&A-forløb, hvor det er, at de er gået led i 6-12 måneder, og så lander de i job. Og der har det ikke været hullet, der har nemlig så gjort det, at de er blevet fravalgt. Så der findes jo virksomheder derude. Jeg vil så også sige, at det kræver også, at man gør andre ting. Jeg har jo talt rigtig meget om det her med LinkedIn, altså eksponering, at man bruger LinkedIn som et værktøj til at vise, at man er jobsøger også. Altså ikke bare hjælp mig, er der nogen, der kender nogen, der kunne bruge en som mig, men bruge det til at se nogle af de eksempler, jeg delte i vores QA-dokument, hvordan man kan formidle, at man er ude at søge job. Det kunne også være et spørgsmål, altså noget, man springer i spil her, og tager et billede af et eller andet og deler det, og så den her problemstilling. Jeg oplever, at jeg bliver fravalgt, fordi jeg har et hul i mit CV, men hvad gør I andre? Hvad har I andre erfaringer med? Og så bruger man det som et form for et budskab. Og der tror jeg faktisk, at man vil godt kunne risikere, at både man får en masse eksponering, man får en masse omtale, men man adresserer en problemstilling, som andre også oplever. Og samtidig så synliggør man også overfor potentielle arbejdsgiver, at her har vi altså med en profil at gøre, som har nogle kompetencer, men som oplever den her bekymring. Og så kunne man jo håbe på også, at det der rent faktisk gør, at man kunne få et kop kaffe eller andet. Så man skal gøre noget andet, når man har nogle forudsætninger, som er lidt mere, altså som kan være lidt mere udfordrende end andre, hvis du bare går fra job til job. Så skal man også tænke kreativt og sige, hvad kan vi så ellers gøre? Man skal også tænke på, altså det her med, når man taler om virksomheder, man søger i, altså søger ind i hos, hvis man som udgangspunkt søger i store, klassiske virksomheder, og det siger jeg ikke i det her tilfælde, at det er det tilfælde, Ivan, du gør, men der er jo virksomheder, der har tradition for at få flere ansøgninger end andre. Jeg skal altså stoppe den her skærmdeling. Jeg ved ikke, har I mulighed for rent faktisk selv og vælge, om I vil se min skærmdeling? Og så skal jeg lige over i chatten herovre og se, fordi jeg står over i spørgsmåls.
Skal jeg se, hvad er klokken her? Tiden den går altså også bare. Nå, men jeg håber, jeg beklager, altså det er, når jeg ikke har Kasper, og så han sørger for lige at switche over en gang imellem og så videre, men jeg håber, at det er okay, og ellers så må jeg så bare lige, ja, jeg slår QA-funktionen i gang her, men skal vi se her. Der. Om her 8 minutter, så kan vi prøve at hoppe på skærmen, hvis der er nogen, der har lyst til det. Anyway, der er virksomheder, der har tradition for at få flere ansøgninger end andre. Det vil sige, de store kendte brands, store kendte virksomheder. Det kan også være offentlige instanser. Lige så snart man går ud og søger, lad os nu sige geografisk også, i virksomheder, der ligger i udkanten af en større by, Aarhus, Odense, København, whatever, eller måske virksomheder, som ikke er så kendte, jamen så er man også oppe i nogle virksomheder, som ikke får nær så mange ansøgninger som alle mulige andre. Og det er tydeligt, når I går ind og kigger ind på Jobindex for eksempel. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan dele en skærm igen. Så kan jeg lige der. Jeg skal lige sige, jeg skal lige se, om jeg kan få fuld skærm. Bogmærker, så vil jeg lige sige skjul bogmærkelinjen, så er der lidt mere. Så trykker jeg lige del skærm. D og D. Sådan der. Så når I går ind på Jobindex, og det er ikke fordi, nu er jeg jo farvet, altså I kan også gøre det på LinkedIn. Men jeg synes bare, at Jobindex kender jeg så selv en del til. Så når man går ind på Jobindex og søger herinde, og så siger man, hvad siger vi? Smid lige egentlig jeres jobtitler over i chatten. Så tager jeg lige en kop kaffe mens. Der var en receptionist. Så tager vi bare den første. Vi har mange jobtitler. Det er så godt. Marketing manager, koordinator, director, hold op. Godt. Vi tager faktisk receptionist. Den har vi ikke haft med før. Til at starte med, så vil jeg lige gøre en tur. Nu skal jeg bare lige, nu til alle jer nye, så jeg ved godt, jeg har gjort det her før, men jeg bruger så lige de sidste 5-8 minutter på at vise det her. Skal jeg lige finde den? Jeg går herover. Så har jeg lige min søgestreng herover. Og I ved det. Jeg kender den. I kender den allerede. Så. Men jeg går herind. Kan du hjælpe mig med at finde relevante jobs, baseret på min seneste jobtitel? Og så smider jeg lige receptionist ind her. Så skal jeg bare lige vise, fordi der er nogen her, så vil jeg prøve at give et eksempel på virksomheder, der får flere ansøgninger end andre. Og her der kan vi så se, hvis jeg udelukkende går ind på Jobindex nu, og så søger jeg på receptionist, så får jeg 62 annoncer op. Vi søger en receptionist, der er masser, og det er jo så igen alle mulige typer af geografisk placerede virksomheder, der nu engang er her. Men hvis jeg så lige tager den her, fordi en receptionist, det hedder jo også alt muligt andet, det er jo ikke en beskyttet jobtitel. Så gør jeg lige det, jeg trykker den her ind. Så det vil sige, at jeg tager min søgestreng, jeg kopierer den, går herop, kan lige markere det her igen. Sletter det. Og så sætter jeg den simpelthen bare ind. Så trykker jeg, i stedet for 62, så går vi så til at få, hold da op, der er væsentligt flere. Det er jo fordi, igen som jeg siger, en receptionist er ikke bare en receptionist, det hedder rigtig meget front office manager. Og så kan man selv gå ind og filtrere i sin søgning herover og fjerne dem, som ikke er relevant til kontorassistent. Så ryger der lige et par stykker sekretær, hvis det er heller ikke relevant. Så ryger der også immer væk et par stykker. Der røg faktisk rigtig mange der. Når jeg så går ned igennem den her liste, jeg går lige og ser her, og så siger jeg lige statistik for den her type job. Og den tænker en del, for der er så mange stillinger. Så får jeg her en anden overblik over alle de stillinger, der er nu, de 397 annoncer. Så får jeg så virksomhedslisten her. Altså kanaler, kategorier og områder, hvor de er placeret hen af de virksomheder her, som søger. Det er et sindssygt godt værktøj, det her. Og det ved I alle sammen, der har været tidligere. I stedet for, så trykker jeg lige se tabel.
for den her type job. Jeg skal lige tilbage igen. Jeg skal lige over på virksomheden. Der. Så trykker jeg se tabel, og nu får jeg jo så her. Jeg skal lige prøve at zoome lidt. Lad mig lige zoome her. Sådan der. Så kan I se det. Så nu kan I se, lige nu har politiet, de har 15 stillinger, forsvaret, og hvis man så begynder at kigge ned her, politiet, de får ikke nær så mange ansøgninger som en privat ejet virksomhed, men de får trods alt en del ansøgninger. Så er der forsvaret, Aarhus Universitet, COM2IG, Københavns Kommune, og hvis man så går ned her, der kigger man udelukkende på de virksomheder, som har aktive stillinger lige nu. Men så er det klart, hvis man kommer ned og finder sådan noget, som det hedder, Lyngby-Taarbæk Kommune, de får jo færre ansøgninger i hvert fald en Københavns Kommune formentlig. Så er der Bogens Restauranter, Slots- og Kulturstøtten, Faxe Kommune, Prima Care får formentlig også væsentligt færre ansøgninger end dem, der ligger heroppe i toppen og altid rekrutterer mange af de her profiler. Så der ligger sådan nogle flere ukendte virksomheder på sådan en liste her, som bare historisk, enten fordi de ikke har et brand, der er nær så kendt, eller som ligger geografisk placeret andre steder end lige de er tæt på de større byer. Og hvis man har muligheden for at transportere sig, og der er fleksibilitet i jobbet, jamen så kan man begynde også taktisk at kigge på, jamen måske skal man prøve at sprede sin jobsøgning ud end bare de her klassiske, kendte corporate virksomheder. Mets, DAB, Lejerbo og så videre. Der er masser hernede igennem, som får færre ansøgninger end de andre, og det er bare væsentligt mere overskueligt at gå igennem på den her måde, som jeg gør nu. Det I også skal være opmærksom på, lige nu der søger vi jo kun på dem, der har aktive stillinger, og vi søger uden at have lagt filter på noget geografisk område. Så jeg lige gør det, at jeg siger, vi kan bare sige Fyn, bare for at snævre det helt ind. Så falder den altså formentlig en del ned. 20 annoncer. Så er man jo så ude i en situation, hvor det er, at man lige pludselig skal lede væsentligt mere efter de her stillinger. Og der er det, man så kan kombinere det med uopfordret jobsøgning, altså med målrettet, og så går man ind i at slå arkivfunktionen til. Så trykker man søg igen, når man lige har lagt et filter. Så jeg siger, herover der siger jeg så 0101, og så siger jeg bare lige sidste år. Så nu søger jeg på alle dem, der har søgt receptioniststillinger de sidste år på Fyn, altså i 2025. Og der kan I lave fuldstændig samme øvelse. Og det I skal være opmærksom på til alle jer nye i hvert fald, det er, nu får I så her 544 jobs. Og så kan jeg så gå ind, nu skal jeg lige se her. Vi får tabellen her igen. Så ser vi her. Tænker. Nu kan I gå ind og målrette jeres jobsøgning uopfordret. Så den her, nu vil jeg lige gøre lige det, jeg går ind, og så siger jeg lige det link her, fordi det kan I faktisk også gøre. Så deler jeg den med jer herovre i chatten. Det er bare lige i forhold til receptioniststillingen, hvor I så har mulighed for at gå ind og kigge. Og så kan man bruge den her vores søgestrang, og den kan jeg så lige kopiere linket til os her. Den ligger også inde i vores QA-dokument, og den kommer også ind og ligge inde på vores inde på forskellighed under jobsøgnings Q&A. Og så skal vi se, så er der cirka en halv time tilbage, så nu prøver jeg lige at gå over og se, om jeg kan aktivere. Sådan at I har mulighed for at gå på kamera. Så bare lige være opmærksom på, at jer, der ikke har lyst til at gå på kamera, I skal selvfølgelig ikke gøre det, men hvis der er nogen, der har lyst, så kan man lave lige den aftale, at man rækker hånden op, og så kan jeg så sige, så siger jeg simpelthen bare lige navnet, hvem det er, der lige skal tænde for dit kamera og sin mikrofon, og så kan man så gå på, hvis det er. Og i det her tilfælde, så nu ved jeg ikke, om det er et tilfælde, om det er rigtigt, Bettina, om du har lyst til at gå på kamera og sige noget. Men Hej, så, hej alle sammen. Altså, jeg har lige kameraet slukket, fordi jeg har plaster i Det er hele fint. hovedet, så er det Det er så okay, fint. så jeg ikke virker for skræmmende. Nå. Ja. For det første vil jeg sige, gud hvor er det fedt talk med det her. Hold kæft, det har virkelig været rigtig godt indtil videre. Tak. Men mit spørgsmål er, jeg har også skrevet lidt spørgsmål, det er jo, når vi snakker om den her famøse ansøgning, og jeg følger rigtig meget med på LinkedIn, så er der mange
at dem, der rekrutterer, og det kan både være i altså i tilfælde i din person, men også fra virksomheder, at de gerne vil i ansøgningen se, hvem man er. Ja. Og, der kunne jeg godt tænke mig, hvad er det, de gerne vil vide, som ikke står i en CV? Det er et af mine spørgsmål. Mhm. Altså, det kommer lidt også an på, Bettina, hvad det er, man fremgår, altså hvad er det, man bruger CV'et til? Fordi CV'et vil jeg jo sige, det skal være det, der er det faglige, det skal være det, der gør, at du rent faktisk erfaringsmæssigt, uddannelsesmæssigt, rollemæssigt matcher jobbet. Der skal du ikke gå ind og skrive noget omkring, altså motivationsfaktorer, hvorfor er det, du synes, at det her job kunne være interessant. Så det er vigtigt, at de to ikke overlapper. Så ansøgning igen, og med fare for, at jeg gentager mig, men den skal du hele tiden tænke på, okay, hvorfor mener du så, at du er den rette til jobbet? Hvad er det, Yes. der Okay. motiverer dig til Ja. jobbet? Det kan være, at du bruger anledningen i ansøgningen til at skrive, prøv, jeg har hørt rigtig meget godt om jer. Jeg kender en tidligere kollega, som har ansat eller arbejder jer. Det kan også være, at du har relationer inde, som du bruger. Jeg er blevet opfordret til at søge det her job gennem den eller den person. At det er også noget, der står. Det står jo ikke i CV'et, det skal stå i ansøgningen. Det kan også være, at du bruger ansøgningen til, at du har fundet noget relevant information om den pågældende virksomhed, som kan ligesom fremhæve dig over de andre, Ja. fordi du har en viden. Det står også i din ansøgning. Okay. Så ansøgningen er det, der skal gøre det. Når jeg sidder og kigger på en ansøgning, og det man lige skal huske på, hvis man kigger på rekrutteringsanalysen fra Balliser, det er jo, at i det private regi, så er det meget kendt, at man først læser CV'et. Hvis CV'et er godt, så skimmer du ansøgningen. I det offentlige regi, så er det meget kendt, at man først har ansøgningen. Hvis ansøgningen er god, så kigger man CV'et. Det er jo ikke ens gældende for alle, men der er bare forskel på, hvordan man lige gør det. Jamen, altså, Jeg har jo jeg har jo selv prøvet at ansætte en, uden at jeg havde læst deres ansøgning. Jeg har kun set CV'et. Altså ærligt. For jeg synes, altså, jeg tror, det med motivation, altså hvis jeg nu siger overordnet set, så er motivation jo ganske enkelt at få et arbejde, tror jeg. Ja. Og jeg synes, man kan jo godt sidde, fordi jeg tænker ikke, at der sidder nogen her, hvor vi er tekstforfattere, og jeg forsøger egentlig at holde mit CV og ansøgning så autentisk som overhovedet muligt, fordi jeg vil Ja. gerne kunne stå inden for det, når Ja. jeg sidder til en samtale, og det ikke er noget, der er blevet, du ved, bygget op på en eller anden måde, fordi der er nogen, der har sagt det, sådan at det skal være. Ja. Og jeg synes, altså det er lidt, ja, og man har jo ikke ret meget plads at gøre med. Altså det er jo det der med, altså det er jo ikke en roman, man sidder og skriver. Nej. Men jeg synes, det var nyt info. Men må jeg lige hurtigt Ja. stille et ekstra Selvfølgelig. spørgsmål, jeg skal nok Ja. gøre kort, Ja. så. Det er fint. Og det er, har lige skrevet i chatten, det er, at jeg har været lidt ramt af at have lidt kortere ansættelser, lige i røven af hinanden, og det er lige så meget, fordi det også er branchen, man har været i, og så tør jeg vel godt at sige det her forum også, og så har der også været nogle ting, du ved, hvor man måske, tænker også andre har oplevet, at man har clashet med en chef, og så i og med, at man er det Ja. bedste led, så er Mm. man den, der ryger jo. Ja. Det vil jeg selvfølgelig aldrig lige sidde og skrive, men jeg er blevet opfordret til mit CV, så også lige at komme bare lige med en kort begrundelse, du ved, hvorfor ansættelsesforholdet er ophørt. Er det en god idé? Ja, det synes jeg som udgangspunkt godt det kan være. Man kan vælge at gøre, altså hvis du har en hvis du er bekymret for, om det er, hvis du ikke gør det, at det så kan gøre, at du bliver fravalgt allerede inden, Ja, det er så faktisk vil jeg det, gøre det. jeg synes, man godt kan opleve. Ja, så vil jeg gøre det på en god og konstruktiv Ja. måde. Hvis det er omvendt, hvis det ikke er det, hvis du bare har et hul, kan man sige, men så kan, altså man skal vurdere, om det man skal gøre det i CV'et, eller om man skal gøre det til første samtale. Ja, men det er jo det Men med, når man lige du har skal jo først, du skal jo til samtale, før du overhovedet Ja. kan. Så det er jo lidt det. alternativt, så kan du også bruge det til at ringe op og så spørge dem med. Altså, jeg vil rigtig gerne søge det her job, og så sige, jeg har altså lige de sidste 2 ansættelser. Det har været sådan en forholdsvis kort vej. Jeg vil bare rigtig gerne have adgang til samtalen, og det er ikke det, der gør, at jeg blev fravalgt. Vi anbefaler, at jeg lige sætter ord på det. Og så får Ja. man lige knyttet lidt ekstra Yes. altså relation til den pågældende. Og det kunne godt være, at man skulle gøre det på den måde. For det handler jo, som jeg siger og har sagt mange gange, alle kneb gælder, når det handler om at søge job. Altså hvis man gør det på en ordentlig måde. Du skal jo ikke lyve eller noget, men små bitte nuancer kan gøre en kæmpe forskel, for at I blev valgt til, og andre blev valgt fra. Men Torben, man kommer jo til, hvis nu man er hvis man er blevet hældt ud, fordi at chefen synes, man var, altså nu er jeg som person, også den rolle, jeg er vant til at sidde, og det er strategisk indkøb, så har man jo også
lad os sige en høj D kan man i hvert fald godt have. Mhm, Og mhm. det vil sige, at man er jo også sat i verden for at skulle, levere, resultater, og derfor så kan man jo godt være jo lidt uenig nogle gange med en leder. Det vil jeg jo ikke kunne Ja, sidde og sige, at jeg blev, fordi at, du ved, jeg var nej, faktisk pain in the ass, altså misforstå mig ja. ikke. Mhm. Nej, men du har ret. Altså, jeg tror, Det er svært. der er jo ikke ét rigtigt svar. Altså, Okay. det er jo meget individuelt fra case til Ja, case, hvad er det for et type job. Og det er klart, hvis du lige pludselig sidder med en virksomhed, hvor du har en eller anden form for relation, ikke, jamen så kan du jo gøre det ene, og hvis du ikke har nogen relationer, så skal du gøre noget andet. Det er derfor, at man skal hele tiden, altså, det er ikke ja. bare skabelon oven på skabelon, det er jo at tilpasse det individuelt og igen, hvis der er et job, du rigtig gerne vil have, så bliver du nødt til at tænke endnu mere kreativt til, hvordan du kan komme i spil. Og det er jo så at gribe knoglen, eller at række ud til dem, eller altså prøve at skabe en connection, inden du søger eventuelt. Og det vil jeg så også sige, hvis jeg skal dele en erfaring her i gruppen, det er, at det virker at ringe ud, altså at tage Ja, dialog. Så det ja, har jeg også altid ja, gjort. Men det er mere det der med, at man nogle gange skal forklare og forsvare, ja, og at man oplever, synes jeg, som kandidat til et job, at det er os som kandidater, der sidder med, du ved, hele byrden, at der kunne være foregået nogle ting i en virksomhed, man ikke selv kunne ses. Altså, du ved sig selv, lige præcis. at det er det, der er svært. Så, Lige jeg vil ikke tage mere præcis. tid på andre, men tak. Tusind tak, fordi du var med. Tak, Bettina. Og hvis der er andre, der har lyst, så rækker I lige hånden op, og så kan jeg se det heroppe på markeringen. Og så gør jeg lige det, at nu trykker jeg fra især række hånden op. Hvis der er nogen af jer, så prøv lige at række hånden op, fordi så får I lov til lige også at bare byde ind. Så tænder I for mikrofonen. I behøver sikkert tænde for kameraet, hvis I ikke har lyst til det. Og så får vi lige en interaktion. Men altså, lige nu er jeg er super begejstret for, at det her det rent faktisk kunne fungere bare i det format, som det nu engang har gjort. Men jeg har været også lidt spændt, fordi det her, det er, for mig, der er det virkelig det, der skal bære også den nye forretning. Det er, jeg synes, det her, det giver bare så god mening at hjælpe med det her format. Sisse, du rækker hånden op. Du må gerne tænde for mikrofonen. Hej. Hej. Jamen, mit spørgsmål går egentlig mest på sådan samtalen, fordi jeg har egentlig forholdsvis nemt med at komme til samtaler. Jeg kommer til rigtig mange samtaler, og jeg kommer også til en del andre samtaler. Men jeg ryger på, altså den jeg får allermest, det er, vi tror du vil, altså når de ringer og siger, vi valgte at gå med den anden kandidat, så er det, vi tror du vil komme til at kede dig. For satan. Og jeg er sådan et, og jeg har sådan en tese om, at det handler om, at jeg er 46, snart 47. Jeg har rigtig meget erfaring, men det er ligesom, det bliver ikke italesat ved samtalen. Så jeg er sådan lidt i tvivl om, skal jeg sådan selv tage og så sige, kan vi lige snakke om, at jeg ikke kommer til at kede mig i den her stilling? Eller, Ja. for jeg er også bare bange for at tage den for tidligt, og så, du ved, jeg ved det ikke. Jeg er meget i tvivl. Jeg vil, når du får adgang til samtalen, altså, der kommer altid et sted i sådan en jobsamtale, hvor de spørger, har du ellers noget andet på hjertet? Ja. Så vil jeg sgu næle den. Altså, prøv at høre, jeg er blevet citeret til en artikel i Finansforbundet, som jeg delte ind på gruppen, der ligger et link. Jeg skal også have delt den offentligt. Det er omkring diskriminering, aldersdiskriminering. Og det er jo det her med, at diskriminering sker bare. Min udfordring, det er jo, at når jeg går ud med de her holdninger frit nu, så støder jeg jo nogen. Jeg er jo med på, at det er jo ikke alle, der gør det. Altså, men der findes bare mange af de her eksempler på, hvor man siger, jeg hørte en, inden jeg stoppede fra en tidligere lederskollega til et ledermøde, hvor vedkommende sagde, jeg skal i hvert fald have en, der er yngre end mig selv. Hvor jeg sagde, hvorfor? Altså, og der udfordrer jeg bare. Altså, det er jo super bias. Og vi får jo bare ofte at vide, du får jo ikke at vide, du er for gammel, du er for erfaren. Altså, du får jo at vide, du er for erfaren, du får at vide, du er for tung, du er for dyr måske også. Vi tror, du kommer til at kede dig. Og det er ofte de her eksempler på det, der bliver bragt i spil, hvor det egentlig bare handler om, vi synes, du måske er lidt for gammel i forhold til den, vi har fået på 35. Ja. Altså, og det sker. Og det er, om det er bevidst eller ubevidst. Jeg tror, det er rigtig meget ubevidst, men jeg synes faktisk, du skal adressere den. Hvis du går med en mistanke om, at det kunne være det, der måske gør udfaldet, så synes jeg bare, at du skal nævne den til samtalen og sige, prøv, nu har du observeret, at du nogle gange får at vide, at du måske er blevet fravalgt, fordi de tror, det kommer til at kede dig.
jeg kommer sgu ikke til at kede mig i det her job. Jeg synes, det er mega spændende. Jeg synes, det I har talt om, det er noget, der matcher mig. Og det, man skal huske på med erfaring og alder, så kommer der større loyalitet også. Ja. Og nogle gange, så bliver man jo fravalgt, fordi de tror, at du holder ikke længere end 3-4-5 år i et job, hvor jeg er sådan, jamen, hør nu her, altså gennemsnitlig anciennitet, det er jo 4-6 år i et job, så er du videre. Og alt andet lige, du er mere loyal i en alder af 5-46, end du er, hvis du er 3-34. Ja, det er rigtigt. Jeg har også oplevet, at de sådan siger, jeg har faktisk fået den anden side af det også, at det er sådan, om du har været 8 år det sidste sted, og 6 år det andet sted, er du sådan en, der sidder fast. Altså, den har jeg også fået, ikke? Så det er sådan, jeg synes, det er svært. Det er super svært. Jeg synes, det vigtigste, det eneste, du kan gøre, det er at vise interessen for jobbet, at du rigtig gerne vil det job, hvis det er et tilfælde, ikke også? Og så kæmp for det, og jeg synes godt, du kan gøre det på en god og konstruktiv måde. Og sige de her ting, at du har desværre oplevet, altså igen, om du kommer til at kede dig, det er jo ikke op til en arbejdsgiver at vurdere, det er jo op til dig at vurdere. Altså, Ja, præcis. altså det er, det sker desværre. Jamen det gør det, men jeg har også gået til den. Jeg havde den sidste, der sagde det, der blev jeg faktisk sur, fordi vi havde snakket om løn. Jeg havde sagt, at den var ligesom forhandlet på plads og det hele, og så endte hun faktisk med at indrømme, at det handlede om, at der sad en kollega, som var 10 år yngre, og som ikke kunne spejle sig i mig. Og hun brugte selv ordet bias. Men anyways. Det er oven i købet sidste, det er et godt indlæg til et post til et LinkedIn-indlæg, altså hvor du lufter den her problemstilling. Hvad gør andre? Ja, men jeg har faktisk lavet, jeg tror, jeg skal lige fuldt op på den. Jeg har faktisk lavet på stykker om dem, fordi jeg synes det der med alder, at det er en... Jamen, jeg havde bare heller ikke ventet det. Jeg troede heller ikke, at når man var... Jamen, nogle de tror, at det er plus 50 først. Nej, det er tidligere. Det er også, jeg er 46, jeg fylder 47 til sommer, ikke også? Det er nu. Altså, der er et sweet spot, når vi kigger på arbejdsmarkedet. Den data, den ligger faktisk inde på den tråd. Der delte jeg et eksempel på en graf. Der kan man se, at dem, som oplever mindst, diskriminering, det er jo lige fra i alderen fra 35 til 45. Det er sweet spottet. Er du yngre, jamen så har du for lidt erfaring. Er du ældre, så har du for meget erfaring. Ja. Nå, tak. Og det er jo tilfælde for alle sammen, men det sker desværre. Ja, det er i hvert fald også min oplevelse. Tak fordi du var med, Sisse. Ja, så tak. Så skal jeg lige se her. Er der flere, der har hånden oppe? Ellers så rækker I bare lige op. Claus, du havde en hånd op tidligere. Det ved jeg ikke, om det er, om du hoppede af igen. Ellers så må du meget gerne række. Inger. Ja, Claus. Ja, undskyld. Det er okay. Det var jo i forhold til den snak omkring alder, fordi jeg har også oplevet det samme. Nu er jeg jo så ældre end 46. Jeg har lige fyldt 60 her for 3 måneder siden. Og jeg har ikke prøvet at være ledig før, men jeg skal da love for, at jeg troede, at jeg kunne da hurtigt lande et job, enten i min branche eller et andet sted. Fordi, ja, det har jeg altid kunnet. Men jeg skal da love for, at jeg blev klogere. Jeg har oplevet headhunter, som faktisk sagde til mig, da jeg ringede med spørgsmål til den pågældende stilling, at jeg skulle selvfølgelig søge den, og han måtte jo ikke sige det, han nu ville sige, men at det firma, jeg søgte ind i, de havde i forvejen en stor udfordring med, at folk gik på pension inden for de næste 3-4 år. Det tog vi så en længere snak om, fordi jeg jo sagde det, som vi også lige har talt sammen om, at jeg har jo ikke tænkt mig at sige op eller lignende efter kort tid, som man i hvert fald hører, hvis det kun er 3 eller 4 år, man er i sin stilling, fordi det, der ligger i det, det er, at jeg kan jo godt se, at jeg har et sted, hvor jeg har været i næsten 19 år. Det ligger længere tilbage, men de sidste par jobs, jeg har haft, det har været inden for de der, skal vi sige, 5 år eller mindre. Ja. Jeg synes bare, at det, der er svært, det er, hvad filen skal man gøre, fordi skal man kun søge jobs med senior foran stillingsannoncen, eller hvordan? Fordi jeg synes virkelig, jeg har gjort rigtig mange ting. Jeg har også været til nogle samtaler, og jeg kan også godt høre indimellem, at jeg bliver valgt fra netop som nummer 2, enten på grund af branche, det har vi så levet med, fordi det har jeg svar på, men ellers så er det det med alder.
Så jeg ved godt, det er jo lidt det Claus, samme igen. hvor mange år forventer du? Du skal vel først på pension slutningen af 60'erne eller 70? Lige bestemt, og det er jo også Er det, jeg sagde til altså, dem. ja, Så er man ikke værd at altså satse på. det er, altså jeg ved jo ikke, hvad jeg skal sige. Jeg synes jo, jeg synes, det er så bekymrende. Fordi Ja. omvendt, så hører man også om eksempler på, nu, jeg kan ikke huske, om det hedder seniorindsatsen, eller der er jo nogle virksomheder, større virksomheder, PFA, KMD, nogle andre, som er gået sammen om at få seniorer til at blive længere på arbejdsmarkedet. Ja, Hvor man simpelthen går ind og dedikerer ressourcer og midler til, at det her, det skal ske. Fordi vi gerne vil have folk til at blive endnu længere end pensionsalderen. Hvor jeg er sådan, ja, nu skal vi ikke være naive. Hvad med dem, der står altså allerede, som bare gerne vil? Altså, jeg har jo mødt mange af jer. Og det, man kan sige, det er, det jeg også hører, det er jo, at man går ofte i en tro om, og det er jo til alle sammen, altså til alle jer, der sidder med, lad os nu sige, slut 40'erne, start 50'erne og så videre. Det her med at aktivere og bruge netværk, fordi det har man måske ikke nødvendigvis gjort, fordi man hele tiden tænker, jamen, jeg kan altid, finder nok et noget. Men jeg har bare set masser af eksempler på folk, der bliver klogere lige pludselig, når de havner uden for arbejdsmarkedet. Så hele tiden at aktivere netværk og knytte relationer og berige sig med, ikke bare med ny viden, men også at møde nye mennesker. Det er så afgørende, men det er bare sindssygt svært at blive bagklog nu, når man står og oplever det her. Fordi altså, jeg synes jo bare med erfaring, så kommer der også bare, altså der kommer også bare livserfaring, og når man kigger på arbejdsmarkedet, så er der masser af unge mennesker, der mistrives. Og når du har en alder på plus eller på omkring 60, du har jo stadigvæk 8-9 år tilbage. Altså du er langt mere stabil end en på igen 35. Det er du. Ja. Så jeg tror, jeg vil også prøve igen efter bedste evne at vende den om til noget konstruktivt, og inden du søger, så ring op, og sådan man ikke spilder hinandens tid. Men uden at være kritisk, men bare være fair og så sige det som det er, at du står i en situation her, hvor du har stadig 10 år tilbage på arbejdsmarkedet, men du har desværre oplevet nogle processer, hvor det er, at du blev fravalgt, fordi du er 60. Ja. Så kan man sige, skal du skjule det i dit CV? Skal du skjule, hvornår du er blevet uddannet og alt det der? Det kan også blive svært. Altså, og på et eller andet tidspunkt, så dukker det op til en samtale. Altså, så kan man jo godt se alderen. Ja. Så jeg synes, hvis du kan bruge det konstruktivt, måske også at tænke i de her virksomheder, som har en højere aldersgennemsnit. Du kan få meget information på LinkedIn, altså når du går ind på virksomhedsprofiler. Ja. Inden for det offentlige, så er det meget kendt, at der er flere og flere, altså hvor det er mere seniorfolk, end hvis du går ind i en virksomhed, nu ved jeg ikke af baggrund, men hvis det var Netcompany eller andre, sådan, altså IT-virksomheder, som har måske en aldersanciennitet, som er noget lavere, så at man også bliver bedre til at spejle sig i, altså gå ind og researche og finde ud af, hvad er det for en type virksomhed, hvad er det for nogle personer, der er ansat. Fordi altså, der er nogle steder, hvor jeg tror, du får risiko for at blive større risiko for diskriminering på grund af alder end andre. Hvis du søger i kommuner, så vil du formentlig heller ikke opleve det i samme omfang. Men og igen, jeg ved det ikke, men jeg vil i hvert fald prøve at lave noget research og bruge det konstruktivt. Og så måske også bringe den i spil, inden du søger. Jeg synes, det er ærgerligt. Jeg synes, det er ærgerligt. I morgen skal jeg rent faktisk til det er så også på Teams, men det er jo lige meget en jobsamtale, og det er faktisk, hvor jeg har været inde og tjekke, så meget jeg nu kunne finde ud af om jobbet, og personer og så videre. Der vil jeg helt sikkert være alderspræsident i det tilfælde, fordi det er nogle meget unge mennesker, man overhovedet kan finde frem i det. Så man kan sige, så brug det er jo positivt, Claus. Ja, men nu er det også en seniorstilling, men igen, det var bare mere det der, om man egentlig kun skal holde sig til det, eller man egentlig godt kan søge nogle andre. Det synes jeg jo vel. Du skal huske på, senior, ikke også? Senior, det er noget, du gerne vil være, når du skulle have en løn. Du vil gerne gå fra junior til senior. Ja. Du vil bare helst ikke være senior uden for arbejdsmarkedet. Nej, det er lige præcis. Altså, det er bare sådan der. Og jeg synes, det er så ærgerligt. Men og det er også det, man skal, det her med titler, det er derfor, at når man bruger senior, det er jo også, du kan jo godt, jeg har jo mødt masser af senior account managers, som er 35. Altså, det er bare en titel, det er bare en del af en titel, så lad være med at kigge på det. Lad være med at kigge på jobtitlerne, hvad det er, de søger efter, fordi det er en individuel ting. Jeg siger tak for i dag, og tak for selv tak. Netværket, og prøv velbekomme til alle andre også. Godt. Tak. Hej hej. Hej hej.
Jeg tror, vi kan nå en mere måske. Skal jeg se? Jo. Vi har stadigvæk. Så hvis der er et par stykker mere, som har lyst til at byde ind. Inger, du havde bare. Hvis du stadigvæk er med, Ja, så må du jeg gerne er hoppe her. ind. Hej Inger. Hej. Godt nytår. Og lige måde. Ja, jeg skal nok have skrevet til dig. Jeg har et spørgsmål, som jeg sidder og bæver lidt over. Er der et Ja. tidspunkt, hvor at man vil sige, at man bør give op, fordi man altid vil blive sorteret fra, fordi man har været ledig for længe? Nu kan det jo godt være, at det er min diagnose, men jeg vil aldrig give op. Jo, men jeg tænker bare på, når det er, at der kan være, at tiden er gået, og at det kan være svært at komme ind i de, altså at se sig selv, eller at arbejdsgiveren kan se, at man er relevant i forhold til de kompetencer, man har. Hvad tænker du, når du siger give op? Hvad mener du så med det, Inger? Jeg tænker på, at jeg har 2 meget lange uddannelser, og har så haft forskellige vikariater som underviser, og så simpelthen også for at holde økonomien i gang. Det både handler om psykologi og så softwareudvikling. Og jeg tænker, at selvom mine kompetencer bidrager til rigtig mange forskellige titler, hvor det kunne bruges, så får jeg ikke rigtig muligheden for at komme ind i et ansøgerfelt. Så tænkte jeg bare på, om tidspunktet var til, om man så skal være selvstændig, eller om det er noget andet, for at få lov til at arbejde med det område, jeg gerne vil. Hvis det er en mulighed, altså at gå selvstændig, altså blive konsulent i stedet for. Fordi der er jo, man kommer jo til et tidspunkt, hvor det er, at man bliver nødt til ligesom at kigge på, okay, skal jeg blive ved med at gøre det her, der ikke i givet fald lykkes? Det kan man jo godt gøre, men så får man det formentlig ofte det samme resultat. Eller skal jeg gøre noget andet? Det kan være noget andet. Det kan jo også godt være, at du siger, ved du, hvis det er så ikke er den type job her, jeg lykkes med, så skal jeg måske kigge på andre typer af stillinger, hvor det er, at jeg kan blive bragt i spil. Altså andre placeringer i en organisation, hvor det var, at min kompetence kunne blive. Det er ikke det, man er uddannet nødvendigvis til, men det kunne være, det der kunne åbne op for, at altså, det her med, når du først kommer ind i en virksomhed, i en organisation, så sker der rigtig meget på 12 og 24 måneder. Det forstår jeg godt, men det er som regel, at det selve ledighedsperioden, ligegyldigt hvad det er for en stilling, virker begrænsende på, om man bliver set på som en, og så samtidig, hvis der er masser af uddannelse, man kan selvfølgelig tone det ned, eller helt udlade det på sit motiverede CV, så er det Hvor lang tid har du været ledig? Jamen det kommer sgu ind på, om man tæller, vikariater. Det vil jeg ikke, altså jeg vil tælle, altså vikariater, det gælder som et arbejde. Det er jo også et andet område, hvis det er, at man, altså vikariater, det er også nogen, det havde vi et fysisk arrangement i København for nogle måneder siden, hvor det var, at der var en, der bragte i spil, at der ligger jo en mulighed for at komme ind på, altså, og de ikke får nær så mange ansøgninger, hvis man søger 6 måneders vikariater, eller 12 måneders vikariater. Jo, men hvis vi taler om vikariater, hvor det er fra dag til dag, og det er lager, og det er tilkald, og det er sådan nogle ting. Okay, ja. Men hvis det ikke er det, så, altså hvis det er kortere vikariater, så prøv at lade være med, men hvis det er så udelukkende, hvornår du har et længere vikariat på 3 eller 6 måneder, eller et fast job. Der er slim pickings heroppe i Nordjylland. Inger til? Så der er ikke så meget at komme efter oppe i Nordjylland. Nej. Det er sådan lidt enten eller, så tænker jeg bare, om der er et eller andet tidspunkt, hvor der skal findes på noget andet. Jamen, så jeg bliver jo nødig, der er jo ikke noget rigtigt og forkert at gøre, fordi det kunne jo være jobbet det landede i overmorgen, og så vil jeg jo nødig være den, der er anbefalet til at gøre noget andet. Men hvis man har råderum økonomien til det, og netværket til også at køre, altså gå selvstændig, altså igen, det kræver ikke ret meget at oprette en enkeltmandsvirksomhed i dag. Inden for et døgn, så har du et CVR-nummer, ikke også? Og så en Dineo-konto. Og hvis man så på den måde kan komme ind og bragt i spil, og begynde at arbejde med nogle virksomheder, så kunne det være i hvert fald en model, man kan prøve af. Jeg vil lige sikre, Bettina når at spørge. Ja, men tak Inger. Tusind tak, fordi du lige bidrog. Og Bettina, jeg ved ikke, om din hold bare er med, fordi du glemte at tage. Ja, jeg har et nyt spørgsmål. Jeg er en, der stiller mange spørgsmål. Det beklager jeg.
referencer, det kunne jeg godt tænke mig at bare lige hurtigt Ja. spørge ind til, fordi Ja. at man, det er ren nysgerrighed. Din kommende arbejdsgiver finde på at grave i ens baggrund, uden man ved det. Altså forstår du, hvad jeg mener? Ja. Et øjeblik. Ja. Tak, det var da dejligt at vide. Sagtens. Må de godt det? For jeg tænker jo, at jeg har man jo ikke givet til. Altså forstår du, hvad jeg mener? Altså, Nej, men det er jo forholdsvis, altså, om de må, jeg ved ikke, om det er kutyme, men jeg tror, der er mange, der gør det. Det er okay. det samme. Det vil du ville også gøre, hvis du skulle søge et job, og du havde nogle referencer ind i virksomheden. Overhovedet ikke, Torben. Nej. Vil du ikke det? Jo. Ja. Altså, så man skal også huske på, altså, og det, når vi snakker om det her med referencer, beklager, hvis vi lige kommer til at gå lidt over, men når vi taler om det her med referencer, en reference kan jo både være skriftlig, det kan jo være mundtligt også. Altså en reference kan stå i et CV, men en reference kan også være et telefonnummer til at tage fat i vedkommende. Altså, det er det her med, altså, hvordan bruger vi rent faktisk referencer og anbefalinger? Altså, Jamen, men det er jo lige så meget... Det kan de godt. Det kan de godt, og du kan ikke gøre noget. Altså, du kan ikke gøre noget ved det. Så lad os sige, du trak, altså du har fået en ansøgning fra en spændende kandidat, og du så gik ud i dit netværk, altså og skruede lidt ind, fordi du kunne se, Ja. du havde noget omkring, fælles, kunne jeg til at sige, venner på LinkedIn, der var noget connection der. Så får du kun, lad os sige, en version, hvis, lad os nu sige, at vil du så mene, at man er en dygtig headhunter, recruiter, altså der må I da kunne gennemskue, altså du står der og mener noget mellem linjerne, fordi der er jo altid to sider, altså. Men har de sagt, de gjort det? Ved du, at det sker? Altså, at de har gjort det i det tilfælde? Eller er der et konkret tilfælde? Nej, jeg har faktisk siddet til en samtale, hvor der blev sagt med det samme næsten. Bare så du ved det, så går jeg bare ud og trækker dine referencer. Okay. Den synes jeg var sådan lidt. Det synes jeg er noget andet. Det synes jeg måske er sådan lidt, at de siger det sådan åbenlyst, og du skal ikke selv give referencer, det trækker jeg selv. Men det kan være gamet, men om det er, jeg synes det er måske ikke moralsk, at det er måske den bedste måde at gøre det på. Jeg vil som udgangspunkt sige, jeg har nogle referencer, dem er du villig til at trække på, og det kan også være, at vi har fælles relationer, whatever. Det kan også være, at man trækker på det, men at sige det, du behøver ikke selv at stille referencer til rådighed, det gør jeg selv. Du kan ikke gøre noget, altså de gør det. Altså, hvis det er headhunter, så er det bare gamet. Jeg synes måske ikke, at det er super god stil. Jeg vil jo bare tage imod de referencer, du vil give eventuelt til hvis jeg nu var headhunter, og så vil jeg holde det andet for mig selv, hvis jeg gjorde det. Altså. Ja, ikke? Det synes jeg. Hvor man bare sidder og tænker, okay, men så kan jeg tænkte også, er det for at teste mig af, så jeg tænkte bare, jeg smiler bare, så det gør du bare. Ja. Jeg synes, det er, men igen, det er svært, hvad skal man gøre? Og så kan man komme efter og sige, at det er dårlig stil, og så er det det, og så kommer man ikke på proces næste gang. Men det er sådan, det er sådan lidt unfair game nogle gange. Okay, super. Tak for svar. Selv tak. Der skærmdeling på igen, den stod bare kørt herovre. Nå, men nu er tiden altså gået, men inden I lige hopper af, jeg har jo ikke sat noget evalueringssystem op endnu, og det kommer vi nok til. Men I må meget gerne connecte til alle jer, hvor vi ikke er connected. Gå ind og oprette forbindelse, ikke bare følge mig på LinkedIn. Og hvis I har lyst til at komme med en anbefaling til hjemmesiden, hvor man kan lægge et billede ind. Jeg skal faktisk også lige det her med AI og billeder. Altså man kan dele med at gøre meget med AI i dag. Nu skal jeg lige vise jer et eksempel her på falderæbet. Fordi jeg skal jo have taget nogle billeder til virksomheden her. Men jeg fandt en prompt, og jeg bruger ikke det her billede. Men jeg fandt en prompt og kopierede den, og så tilpasserede jeg den. Det her billede, det er AI-genereret. Nu ser det meget, meget cool ud, og en tailored jakke og sådan noget. Men for det her med AI, det kan så pokkers meget lige nu. Det er så skræmmende. Nok om det var et sidespring. Der tog jeg lige min solsikker der. Men hvis I har lyst, så må I meget gerne oprette forbindelse til mig på LinkedIn, og ikke bare følg mig, men gå ind og oprette forbindelse. Jeg har sådan en creator-profil, og så smider jeg lige linket. Og chatten her, den tror jeg faktisk godt, I kan fortsætte. Så jeg vil også opfordre jer til, hvis I vil connecte med hinanden, gå ind i hvert fald om ikke andet, og blive en del af den lukkede LinkedIn-gruppe. I finder linket ind på forskellighed. Tilmeld jer formularen. Og ellers gå ind og tilmelde jer den kommende webinar, vi har nu her om 14 dage igen. Det er så om onsdagen.
Og ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I havde lyst til at være med. Og kender I nogen, altså igen, kender I til virksomheder som bruger og placement, hvor I godt kunne tænke jer måske, at en bedre kvalitet, så må I meget gerne sende dem i min retning, eller skrive til mig, fordi det der med at starte selvstændig, det er lidt angstprovokerende. Nu bor vi i en fin lejlighed, men nu den skal også beholdes. Så det er bare med høj risiko, men jeg er så glad for, at jeg gjorde det, og jeg er glad for, at vi kan fortsætte det her format. Det er jeg meget, meget taknemmelig for. Tusind tak, fordi I var med. Og så I skriver eller connecter bare på Livet Løs Bade med mig og jer andre, og fortsætter chatten. Den er aktiv derinde. Vi ses, og så vil jeg trykke afslut nu. Jeg tror også optagelsen, den er der. Det burde den i hvert fald at være. Hej med jer alle sammen, og tak for i dag.